En af grundene til, at Dino selvfølgelig skal havne i mit værksted, det er, at jeg faktisk opfandt halen til Dino for mange, mange år siden. Dino skal selvfølgelig have det bedste, der kan opdrives, når man skal sætte sammen igen. Og her har jeg vist, hvordan et andet uhyre, der hedder Mino, bliver repareret på et operationsbord, et meget solidt operationsbord. Der er smertestillende piller til rådighed. Der er også en stang, man kan trække i, hvis smerterne bliver for store. Der er en god belysning. Der er lidt legetøj at kigge på. Der er et hisometer, der holder øje med, om tilstanden er stabil eller bliver faretruende. Og endelig er der en masse reservedele, som vi kan forsyne Dino med, hvis det er nødvendigt. Dino kommer jo fra Japan, så den vil sikkert sætte pris på, at der er en japansk have i nærheden. Og det er der faktisk her i det værksted. Dino vil også komme i godt selskab sammen med andre uhyrer af forskellige art. Alt i alt er jeg sikker på, at Dino vil føle sig vældig godt tilpas her i idéværkstedets kreative univers. Og han vil komme med mig ud og holde foredrag mange steder, så mange flere kan få glæde af at hilse på Dino sammen med Mino.